Hvad er kunstig intelligens? Ja, og det er jo det, jeg tænker er et godt spørgsmål, forstået på den måde, at altså, hvad definerer vi intelligens som? Jeg kan ikke lade være med at gå tilbage til den der præmis om, at hvis vi skal have noget, der er kunstig intelligens, så skal vi ligesom, det forudsætter, at vi ved, hvad intelligens er, og at vi så ved, hvordan vi kan lave intelligens kunstigt, og det må jo betyde, at vi laver det som ikke naturligt, som naturligt opstået i dig og mig. Men der er også en helt filosofisk vej, man kan gå ned af der. Altså, sådan, hvad vil det så sige, at noget er kunstigt? Ikke? Fordi er det ikke bare en del af den fysiske verden, som alt andet er, og det her univers, et kunstigt univers, er det så et andet univers, eller hvad? Så jeg tror, at spørgsmålet er så mærkeligt i sig selv. Jeg tror egentlig også, at Turing har sagt det der med, at altså, du ved sådan, jamen... maskiner kan ikke tænke ligesom, at mennesker ikke kan flyve som en fugl, eller hvad fanden. Jeg tror, det er Noam Chomsky, der har sådan en eller anden analogi der, eller hvad vi skal kalde det. Det er en mennesketing at tænke? Jamen, det er det. Altså, så det er en mennesketing at tænke, og det, at vi tænker, det giver os en masse evner. Vi kan udføre en masse opgaver. Vi kan gøre en masse ting, og det kan vi godt få nogle maskiner til at lære også at gøre, men den måde, de gør det på, og når til det samme resultat, som vi gør, vil ikke være via intelligensen, men via noget andet. Mm. Og det er ligesom det, der er pointen. Vi kan godt flyve i en flyvemaskine, vi får lavet en flyvemaskine, men vi flyver ikke som fuglene. Fuglene flyver. Så det er kunstig flyvning? Det er kunstig fugleflyvning. Altså, du ved, allerede der, hvis du laver sådan en sammenligning, så kan du godt høre, det er sgu lidt mærkeligt at sige kunstig intelligens. Ikke? Mm. Så jeg tror, at vi har ikke beskrevet, hvad kan man sige, det vi mener med kunstig intelligens, godt nok til at sige, at vi kan nå derhen og producere det. Så det er sådan... Men det er også sjovt, fordi man siger jo... der er jo mange, der siger, at man har AI nu. At de arbejder med AI og kunstig intelligens og så videre, ikke? Ja. Men så er der sådan... og det er jo sådan... Der kan man diskutere, om det er bullshit eller ej. Men så er der også mange, der... Så er det ligesom om sådan... Nu har vi accepteret, nu bruger vi den term, kunstig intelligens, AI. Det bruger vi faktisk i forskellige systemer rundt omkring. Men så er det ligesom om... Så er man også begyndt at snakke om generelt kunstig intelligens. Sådan, ja. Vi mente alligevel ikke helt, at kunstig intelligens var kunstig intelligens. Nu mener vi sådan generelt kunstig intelligens. Ja. Altså sådan, så fordi vi har gjort det for normalt at kalde noget for kunstig intelligens, så når vi sådan virkelig skal have ambitioner, så er vi nødt til at lægge et ekstra lag om på. Ja. Og deri kan du egentlig bare se det der problem med fænomenet, altså kunstig intelligens, det er netop, at sådan, vi ved ikke rigtigt, hvad det er. Og når vi sådan ligesom kommer videre til det næste, og nu kan vi måske noget mere, eller sådan, vi kunne godt tænke os en model, som var mere generelt, ikke? Altså, så den kunne både bare kigge på tekst, og den kunne bare kigge på billeder, og den kunne også bare kigge på billeder af tekst, eller sådan, den kunne også bare få noget lyd, og den kunne også bare få noget, du ved, sådan, lige om lidt, så er det bare noget fuglesang, den får, og så kan den også noget med det, men det vidner jo bare om, at vi sådan, vi ved ikke helt, hvad det er endnu, tror jeg. Nej. Altså, det tror jeg simpelthen ikke, vi gør. Nej. Jeg synes også meget, at det er det, som... Hvis man spørger folk, hvad det egentlig er, så er det sådan, ja, det ved vi ikke helt. Rigtigt. Nej.